Jeg hedder Jeppe Kofod. Jeg er Danmarks udenrigsminister. Jeg stiller op til Folketinget her i Region Sjælland. Det aller vigtigste nu, det er, at vi kommer solidarisk igennem den krise, vi står i. Det er eksploderende energiregninger. Det er fødevarepriser, som er steget, som slår hul på husholdningsbudgetterne for alle, for os alle sammen. Det er vigtigt, at vi også går forrest i klimakampen og sikrer den grønne omstilling. Både ved at skabe arbejdspladser, ved at lave grøn omstilling og ved at bekæmpe klimaforandringerne. Og på den måde kan Danmark blive et udstillingsvindue for resten af verden, hvor man kan se til os for grønt lederskab i forhold til klimakampen. Og endelig, ikke mindst, så skal vi have stoppet Putins krig i Ukraine. Det er en trussel mod europæisk sikkerhed, en trussel mod dansk sikkerhed. Vi skal sikre, at vi alle sammen som lande kan leve i fred og sikkerhed med respekt for vores landegrænser. Jeg hedder Jeppe Kofod. Jeg er Danmarks udenrigsminister. Jeg stiller op til Folketinget her i Region Sjælland, og jeg håber, at du vil stemme personligt på mig.